action. Åh, godmorgen. Jeg er lige ved at se Pooh her igen. Jeg er lige vågnet, og yes, jeg er ikke fuld eller noget. Jeg er bare søvndrukken. Klokken er 10:09. Lad os simpelthen lige vågne. Lad os lige. Jeg skal til at køre American Truck Simulator. Jeg har tænkt mig at blive verdens rigeste virtuelle trucker. Min American Truck, så skal de køre hele vinteren. Jeg skal køre 1000 timer, og jeg er ikke sådan rigtig kommet i gang endnu. Yes, hold da. Åh ja. Men nu er jeg lige op. Man kan godt lige, man skal godt sætte køre det der truck simulator, så jeg ikke tænkt mig at bruge for meget op. For det kan vi godt lige gøre, mens vi lige optager video, så lidt åndssvagt ud af, at jeg murer mig helt inde her. Men det gør jeg, når jeg fordi jeg optager direkte på min skærm. Så skruer jeg ned for at dæmpe lyset der, så godt forlade den her være her. Yes, men jeg har sovet alt for lidt. Snart i en måned, fordi jeg kører. Yes, lige om lidt kører jeg 3,5 time. På det her, så får jeg 45 GB, og så skal jeg uploade det. Det tager 6, 7, 8, 9, det tager mange timer, så kører jeg igen i aften 3,5 timer. Så får jeg 45 GB, det er så 90 GB, og jeg uploader hver dag. Yes, som nu, som har kørt, hvor jeg købte det der russiske Russian Open Space, men jeg har drømt sådan en mærkelig nat. Jeg drømte, jeg var på et eller andet feriested. Og der var noget druk og råd med øl, og jeg tabte en masse øl, og folk var sure, fordi jeg snakkede for meget, og alt muligt. Men det var sådan et feriested. Ligesom sådan noget Sunny Beach i Bulgarien, og sådan noget guider og øl, og jeg var fuld, og folk skulle skaffe kunder, jeg ved ikke, hvad det var mærkeligt noget. Jeg kunne sove, jeg har kun sovet 5 timer eller sådan noget, halløj. Jeg har kun sovet på klokken 3-4 om morgenen natten her. Yes, det jeg drikker jo heldigvis ikke. Jeg har ikke de problemer der med alt det der prøv med at man er fuld og heldigvis ikke. Og det var lige skulle skylle lidt glas af her. Men når jeg vågner om morgenen nu her, har jeg det som om også ligesom jeg er fuld. Så der er jeg jo ikke, der drikker. Jeg har ikke drukket noget i snart 3 år. Ja, det er så blevet onsdag nu. Jeg skal bare køre videre og læse bil. Så jeg vil godt lige lave en en vlog video og lige sige godmorgen og god onsdag. Jeg bare rejser mig op af min seng. Jeg har sovet 5 timer igen. Og så bare lige rejse mig op af min seng og så bare køre videre der. Så. Men er sådan noget lignende, jeg skal lige have kigget på det der Ross and Open Spaces, jeg ved at downloade 107-117. Yes, man laver nok noget bouillonsup. Jeg laver noget bouillonsup i aften her. Så jeg husker, skal jeg have noget frisk vand over, fordi yes, jeg har kun postevand. Jeg kører og drikker på postevand nu. Så jeg har 2 liter her. Yes, cola, kold cola er der. Nej, jeg laver noget bouillonsup med noget kødboller og løg. Det har jeg her. Og nudler. Yes, og jeg har også gulerødder i fryseren. Jeg fik jo skrællet 2 poser her. Så kan jeg bare spise løs. Jeg har i dag også noget pomfritter. Det var for, jeg skulle til at tænke på at lave det. Men det gør jeg ikke lige nu i aften, fordi jeg har lyst til noget rigtig mad i min mave. Det fik jeg af forgårs, lavede jeg jo kartoffelmos krebonetter. Yes. Jeg vil køre noget American Truck Simulator på min nye profil. Trucker Olsen. Men nu er jeg oppe igen, det er onsdag, og men vi er i hvert fald kommet igennem midt i oktober. Og min YouTube-penge kommer omkring, jeg har fået besked på, at de kommer. Og det skal så gå og sikre omkring den 25. Og jeg har startet det her måned med ikke rigtig nogen penge, nu har jeg kvitlån, og november fylder jeg 53.
Der har kommer jeg heller ikke taget særlig mange penge. Jeg kan nok lige betale det igennem. Det var simpelthen næsten 10.000, jeg skal betale. Bare i afdrag. Jeg har lavet budget her. Det er helt kun et budget. Ja, jeg har et kviklån over 3.000 nu. Og så skal jeg betale 1.200 ekstra. Yes, alene det er jo 4.500, og så skal jeg betale 5.500 normalt af. Der er altså 10.000, det er 10.000 kroner, jeg skal betale af for online lån, så det er jo helt godnat. Så det må jeg ikke med. Jeg må ikke have de der online lån mere. Og så må jeg altså bare spise pastaskruer. Yes, i dag er måned, jeg har ingen penge, så må jeg bare hele måned, så må jeg spise pastaskruer og med ketchup og vand. Simpelthen for at undgå online-lån, så må jeg bare æde pasta. Så det skal jeg så have i mit hjem, så jeg har noget brød, en god brød og sådan noget til med pulsen. Yes, kig en god dag. Yes, ved du hvad, jeg bare lige lave video lidt kort. Yes, jeg er stadig lidt sundt drunk. I har en god onsdag, og yes, kort.